Ja, i dag så skal chefen på den sidste jobrotation i år. Jeg har været to steder før, og nu skal jeg på det sidste sted, og det skal være i central rengøring. Vi arbejder i organisationen med organisatorisk læring, og jeg synes, det er vigtigt som chef at komme ud i de driftområder, man har ansvaret for øverst op og har et strategisk ledelsesansvar for. Og rengøringsområdet er et rigtig fint område at komme ud og besøge og se, hvordan rammerne og vilkårene for driften i hverdagen den er til stede, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Han klarer det rigtig fint. Jeg er så glad ved, at han vil gå ud og prøve det her. Det er så sejt at gøre af ham, og han kan godt blive ansat som fast afløser hernede. Ja, helt ærligt, så tror jeg, at han tøs, hvis han kommer her nu, er det mere, det er hårdt. Og han skal selvfølgelig også med ind i mere klasser nu her og se, og han skal også prøve med gulvmaskine og fejmaskine, og han skal nok være træt i dag. Jamen, det har faktisk været en ren fornøjelse. Jeg har været rundt både med skrubber og børste og klud og rundt på toiletter og rundt i lokaler, så og mødt en super engageret medarbejder i rengøringen, så indtil videre har det været en fantastisk dag. Jeg er overrasket over, hvor mange forhindringer der er, for at man kan komme til at gå ordentligt ren. Det er lige fra bordet, der ligger fyldt med papir og computer. Det er lige fra støvler, der står ude på gangene, og stole, der er i vejen, når man skal køre rundt med maskinen. Det er faktisk også halvhårdt at skal gå ren sådan en hel dag. Jeg synes faktisk også, at når man ser rengøringspersonale, der kommer rundt her i dag her i Jonna, de gør en kæmpe indsats for at gøre det rigtig ordentligt hver dag. Så jeg vil tage det med videre som en god læring i, hvordan vi har en super rengøringsafdeling i Tønder Kommune.